Hvad sker der, når læring får luft under vingerne? Når væggene brydes ned, og vi rykker undervisningen ud i naturen. Med skoletjenesten fuld af glæde går klassen på opdagelse. I skoven, ved søen, på engen og ved kysten. Ud i den vilde natur, hvor nysgerrighed, bevægelse og sanser er en naturlig del af undervisningen. Fugle er overalt. De er nemme at se, høre og følge, og de gør læringen levende i naturvidenskab, sprog, matematik og skaber fællesskab. Vi mødes det samme sted flere gange på et år i et af Fugleværnsfondens naturreservater og oplever årets skiftende årstider. Når børn vender tilbage til det samme sted, vokser tilknytningen til stedet, til naturen, til fuglene og til hinanden. Her er plads til at være aktiv, plads til at fordybe sig, og plads til, at forskellige måder at lære på kan leve side om side. Skoletjenesten fuld af glæde er forankret lokalt, men tænkt nationalt. Farvel, lille natur!